her på DTU Bibliotek, og I kan se, at det er et vældig spændende sted, ikke sådan noget med støvede gamle bøger, men i højere grad plads til at studere og læse og tænke og arbejde i grupper, og I er ikke de eneste, som sidder her og får oplæg. Det bliver faktisk brugt rigtig meget til sådan noget som, ja, som det her med, at man kan sidde og høre på noget spændende og snakke om nogle spændende ting. Så vi får nogle forskellige oplæg, som handler om noget, der hedder DTU Smart Avenue, som er noget helt nyt noget. Og I får at vide både rent fysisk, hvor man vil kunne se det og benytte sig af det ude på campus. Og I vil høre noget om GPS'er, og I vil høre noget om lys. Og efter de her oplæg og en sandwich og en gåtur, så kommer I til at se DTU Skylab, som er sådan et innovationssted. Og grunden til, at det er vigtigt, at I lytter efter her i første omgang her på det biblioteket, det er faktisk, at I skal tage afsæt i de ting, som I får at vide her, til sådan en idégenereringsworkshop, som finder sted på Skylab bagefter. Så det gælder om at slå lyttebøfferne ud. Jeg vil ikke sige meget mere i denne her omgang. Jeg vil lade Martin Vigild, som er vores dekan for vores bachelorstuderende, for vores diplomstuderende, det vil altså sige den type studerende, som man kan blive, hvis man bliver optaget på DTU i begyndelsen. Og også dekan for studiemiljø, så vil jeg lade ham fortælle lidt om, hvad DTU er for en størrelse, og hvorfor det er en spændende størrelse. Men velkommen til. Så vil jeg underholde hele bibliotekssalen med at byde velkommen til DTU, Danmarks Tekniske Universitet, grundlagt af, ved I, hvem der grundlagde DTU? Puha. Cirka hvornår blev DTU grundlagt? Puha. 50 år siden. Hvem tror, det blev grundlagt for 50 år siden? Op med lappen. Der er en. Det er godt. Så er vi i gang med at få data. Det er altid godt. Nu har vi et målepunkt. Men som min gamle vejleder fortalte mig, du skal aldrig få lavet eksperimentet før. Der er tækket 3 målepunkter ind. Fordi tænk nu, hvis det går i stå, og du er gået hjem, og så står den stille hele natten. Jeg lavede neutronspredning. Og det kørte meget lang tid. Og der måtte vi altså ikke sørge for, at målepunkterne gik i stå. Hvem tror, at DTU blev grundlagt for 100 år siden? Det er cirka lige efter forrige århundredeskifte. Der er lidt flere. Der er 7. 150 år siden. Ja, der er 10. 200 år siden. I 1815. Hvem tror, at DTU blev grundlagt i 1815? Hvad skete der i 1814? Ja, hvad skete der i 1814? Ikke? Ja, og der var sgu ikke nogen, der tænkte på. Nå, der var nogen, der svarede, hvad skete der i 1814? Ja, og Napoleon og alt det der hejs der. Ej. Men ikke særlig lang tid efter 1829 blev DTU grundlagt. Og det er alligevel meget tankevækkende, at Danmark var så tidligt ude med at grundlægge et teknisk universitet. Fordi vi havde jo universiteter i Danmark. Vi havde i hvert fald et, og det hed selvfølgelig Københavns Universitet. Og det har man haft rigtig, rigtig længe, og der studerede man en masse ting. For eksempel teologi, jura, og sådan nogle ting, som har brug for samfundet, havde brug for folk, som kunne beklæde et embede, præster og dommer og andet godt folk, for at samfundet kunne eksistere. Det var det, samfundet havde brug for dengang. I dag så er det jo klart, at samfundet har brug for alle de her ting, alle de her embedsfolk stadigvæk. Og hvad har samfundet brug for i dag også? Er der nogen, der kan svare? Ja? Ingeniører. Godt. Så fik vi sat det på plads. Danmarks Tekniske Universitet. Her uddanner vi ingeniører. Hvad er en ingeniør? Hvad er en dommer? Hvad er en jurist? Hvad er en tandlæge?
Hvad en politibetjent? Hvad en ingeniør? Kan I se? Det er vidt forskellige spørgsmål. Hvad en ingeniør i forhold til, hvad er en tandlæge? Kan I se problemet? Hvad er en ingeniør? Jeg plejer. Michael, har du 100 kroner? Er der nogen, der har? Christine, har du 100 kroner? Jeg har nemlig heller ikke kunnet have det. Anders, har du 100 kroner? Godt, Anders, så skal du 100 kroner af dig. Fordi det er så... Ja, helst i en enkelt seddel. Hvad har du det? 20 euro, tror jeg har. 20 euro? Så prøver vi med 20 euro. Det er nemlig mere end 100 kroner. Det er første gang, det her spørgsmål kommer til at koste mig 20 euro. Der ligger 20 euro her. Der er en mikrofon her. Den af jer, som har lyst til at komme op og fortælle mig og alle de andre, hvad en ingeniør er, får 20 euro. Værsgo. Værsgo. Det sagde jeg jo ikke. Det skal i hvert fald være et godt forsøg. Det skal ikke være pjat. Det skal være det bedste forsøg, det bedste, I har. Beskriv, hvad en ingeniør er. Men I bekræfter min fordom. Det er ikke sådan lige til. Der er en, der markerer det. Så nu vil jeg invitere dig med brillerne herop. Giv ham en hånd. Hvad er en ingeniør? Nej, hvad hedder du? Jeg hedder Burak. Burak, hvad er en ingeniør? En ingeniør, han er en person, som kan sammenkoble viden, problemstillinger og teoretiske samfundsproblemstillinger og løse dem ved hjælp af teoretiske grundser, matematiske formler og derudover være med til at videreudvikle og bidrage aktivt til samfundet. Det er 20 euro værd. Mange tak. Værsgo. 20 euro. Og se, nu vil jeg lige kondensere. Altså, Burak sagde mange ting her. Det var noget med at kunne samle viden og benytte sig måske af teori for at kunne opstille problemstillinger og så løse dem. Det handler om, ingeniører handler om problemer og løsninger. And that's it. Så kan det godt være problemer inden for den komparative lingvistik med hensyn til engelske og danske ord, der starter med SH og SK. Det kunne man godt forestille sig. Det er bare ikke så tit, at det er den slags problemer, som ingeniøren bliver sat over for. Nej, det er problemer, som kan løses, som har en teknisk naturvidenskabelig basis, man kan løse de her problemer på. Altid, så bruger vi et værktøj til at løse de her problemer. Hvad er det værktøj? Det er matematik. Matematik er også en videnskab eller en filosofi, eller det kan man så begynde at diskutere, hvad matematik i virkeligheden er. Hvad er tallet 1? Tænk en gang, man ganger med det, og så får man det, man har ganget med. Det er jo fantastisk. Det er jo magisk, tallet 1. Nå, men det skal vi ikke snakke om nu. Nej, ingeniøren opstiller problemer og kommer med løsninger. Og prøv lige at lytte til det. Bare det med at opstille problemet. Hvad er problemet? What's the problem? There are many problems. You can see a lot by just looking. Ikke sandt? Og de fleste problemer, som ingeniøren arbejder med, det handler om samfundet. Det handler om dig og mig. Det handler om os alle sammen. Det handler om civilisationen. Det burde ikke hedde en civilingeniør. Det burde hedde en civilisationsingeniør. Fordi ingen civilisation uden ingeniør. Egypterne var... De gamle grækere, romere, ekvadukter, pyramider, lange veje. Alt sammen er problemer, som ingeniørerne løser. Og hvem var det, der startede den moderne ingeniørtradition i Europa? Nu skal vi tilbage til 1814 igen. Det var Napoleon. Hvad skulle han have? Han skulle have miner, og han skulle have veje. Han skulle kunne bevæge sig rundt med alle sine tropper. Han skulle bygge broer og alle mulige ting. Så fandt han ud af, at jeg har brug for nogle ingeniører. Ja, det fandt han ikke sådan bare ud af. Det var ret oplyst eller indlysende, at han skulle have det. Men det at løse problemer for samfundets skyld, til gavn for samfundet. Og hvem sagde til gavn for samfundet?
det gjorde DTU's grundlægger. Og han hed Hans Christian Ørsted. Ham har jeg også hørt om. Han lavede også en masse andre ting. Men altså, han grundlagde også DTU. Han var sådan en professor på Københavns Universitet, der var lidt af en rebel. Og han så det her, at det kan bruges til noget. At det er gavnligt. At det er noget, som samfundet har brug for. At naturvidenskaberne er noget, som kan være nyttigt. Og ikke bare sådan en hobbyting, som privilegerede engelske adelsmænd med alt for mange penge og alt for lidt at lave, gik og hyggede sig med. Nej, at bruge naturvidenskaben til noget, således at det var til gavn for at løse problemer, det er det, som ingeniøren handler om. Og så har I jo også svaret samtidig på, hvad er naturvidenskab? Fordi der findes naturvidenskab, og der findes teknisk videnskab. Og naturvidenskab, det handler om, altså det er fysik, kemi. Det handler om at stille spørgsmål og komme med svar. Og måske endnu bedre, kunne forudsige ting. Hvis så det er sådan og sådan og sådan, hvis jorden og planeterne er der, så bliver det solskin i morgen. Det er naturvidenskab. Og i naturvidenskab er der masser af forståelse, masser af spørgsmål, masser af svar. Vi stiller stadigvæk spørgsmål. Er der liv på Mars? Stiller vi os spørgsmål. Det er naturvidenskab. Hvad er teknisk videnskab? Det er problemer og løsninger. Hvordan kommer vi op til Mars for at finde ud af, hvordan der er liv? Så har vi et problem, og så kan vi begynde at arbejde som ingeniører. Så det er to forskellige ting. Og i ingeniørvidenskaben, i ingeniørens arbejde, findes der masser af naturvidenskab. Der findes masser af matematik. Der findes masser af spørgsmål og svar. Men i sidste ende, så er der en grund til, at man stiller alle de spørgsmål for at få alle de svar. Det er fordi, man har et problem, der skal løses. Eller det er fordi, man har fundet et problem. Bare det at kunne identificere et problem, at kunne konceptualisere, her er der et problem, som kan give en løsning. Hvor mange af jer havde for 10 år siden et problem med, at I ikke havde en smartphone? Hvad? Men det har I nu. Er der nogen, der ikke har en smartphone? Er det et problem? Nej, vel, nej, men altså alligevel. Der bliver skabt en masse muligheder ved at tænke på problemer og skabe løsninger. Det I skal nu, det I skal besøge DTU. I skal høre noget om nogle af vores forskningsprojekter. Og nogle af forskningsprojekterne, de er blevet udvalgt, fordi i år har vi lysesår. Vidste I det? I år det er lysesår. Lys, det er jo også en spændende ting. Hvis vi nu skal kalde, hvad skal man sige, bevæge os inden for det naturvidenskabelige og inden for det teknisk videnskabelige. Er der nogen af jer, der kan komme med et eksempel på nogle naturvidenskabelige former for lys? Ja? Elektromagnetiske bølger, det er alt lys faktisk. Fotoner. Alt lys kan også beskrives som fotoner. Nu vil jeg have til at tænke på naturvidenskabeligt lys og på ingeniørvidenskabeligt lys. Er der nogen, der ved, hvor kontakten sidder? Det her lys, ikke? Det er jo kunstigt skabt, fordi der er et problem. Og problemet, ved I, hvad det er? Det er, hvis ikke lyset er tændt, så kan I ikke se mig. Det kan I godt se. Det er lidt et problem, ikke? Selvom jeg skulle være til at få øje på, jo. Men derude, der har vi naturligt lys. Hvor kommer det lys fra? Ja, og solen, ikke? Lys fra en stearinlys. Vi kalder det for i sin natur naturvidenskabeligt eller teknisk videnskabeligt. Hvem vil kalde det for et naturligt lys, lys fra et stearinlys? Hvem vil kalde det for teknisk videnskab? Okay, det er teknisk videnskab, fordi den tekniske videnskab og ingeniørvidenskaben skaber alt det, som naturen ikke har skabt. Og der vokser ikke stearinlys på juletræerne. Det gør der altså ikke. Så der bliver naturen, hvad skal man sige, nødt til at give op, fordi mennesket har et behov. Men der findes jo masser af lys ude i naturen, når solen står op. Hvorfor er himlen blå? Ja, det er da også en god forklaring på. Det rimer, jeg skal ikke bruge tid på at forklare jer den. Men der er forskel på det naturvidenskabelige og det teknisk videnskabelige. Som for eksempel i lys. LED-lys. Glødelampen. Stearinlyset. Alle de her ting. Det er ting, som vi har skabt, fordi vi havde et problem.
Og hvordan skaber vi så? Nej, hvordan løser vi så de her problemer? Og nu er jeg glemt, hvad du hedder nu. Akban, hvad hedder du? Burak. Burak, han sagde også, at man tager det, tager de teorier, man kan anvende til at løse problemerne. Og deri ligger der også noget meget centralt for ingeniørens arbejde, og det hedder det polytekniske. Og det polytekniske betyder ikke, at man ved en masse om forskellige teknik. Nej, man ved en masse om lige præcis det, der er nødvendigt at vide noget om for at løse problemet. Og hvis det er at vide noget om lys, så er det lys. Hvis det er at vide noget om elektromagnetisme eller elektricitet eller styrkeforholdet i materialer eller hvad det kan være, så benytter man sig af den viden til at løse de problem, man studerer for at komme med en løsning. Deri ligger det polytekniske, altså man tager den naturvidenskab, man tager den viden, man har brug for at løse problemerne. Det er det, en ingeniør laver. Det er det, at I kommer til at lave, når I kommer herud på DTU, hvis I vælger at komme herud på DTU og læse til ingeniør. Fordi man skal ikke være ingeniør for at blive ingeniør. Men for at blive ingeniør, så skal man kunne opføre sig som en ingeniør. Og vi betragter alle de nyoptagne studerende på DTU som ingeniører fra første dag, de kommer. Nogle rigtig, rigtig dårlige ingeniører, som ikke ved en skid om noget som helst, men ingeniører. I er kolleger fra starten af. Og I skal løse problemer. Og det gør man jo ikke ved at sidde til forelæsninger og læse i bøger kun. Nej, det er jo videnindsamlingen, det drejer sig om. Det drejer sig om at udtrykke sig, udfolde sig som ingeniør. Så I vil blive kastet ud i muligheden for at løse problemer. Og der har vi noget, der hedder The Blue Dot Projects. The Blue Dot symboliserer jordkloden, set meget, meget langt væk fra, ude fra rummet. Det er bare en lille blå plet. Og det er jo noget overblik. Det er noget fremtidsvision. Det er noget bæredygtighed. Og i de her Blue Dot Projects, der kommer I til at arbejde som ingeniører. Og lad mig nævne for eksempel DTU Roadrunners. Er der nogen, der har hørt om den? En bil, det er der, som kan køre 613,2 km på det, der svarer på til en liter brændstof. Det er et Blue Dot Project, hvor en gruppe på 30-40 ingeniørstuderende på forskellige steder i deres uddannelse arbejder med at lave den her bil en gang om året, så tager de til Tyskland eller Frankrig, og så kører de kapløb. Det går ikke så stærkt, når man skal køre så langt på literen, men alligevel, så kører de kapløb med nogle andre, faktisk en hel masse andre universitetsstuderende fra andre tekniske universiteter, og kommer hjem med verdensrekord det ene år efter det andet. Og den pokal, den kan I faktisk se over i administrationshallen, som er her lige ved siden af. Vi har også et andet Blue Dot Project, som handler om at bygge plusenergihuse, som kvalificerer sig hvert andet år til plusenergihus verdensmesterskaberne, når det bliver afholdt i Europa. Og det drejer sig om at bygge et hus, som producerer mere energi, end det forbruger. Den flyver derop, det var ikke et Blue Dot Project. Men det kunne det også være. Altså, det at være ingeniør, mens man læser til ingeniør, det er meget, meget vigtigt på DTU. Og det skal man have lyst til, hvis man vil læse til ingeniør på DTU. Der er to forskellige slags ingeniører, I kan blive til. I kan blive til diplomingeniør, eller I kan blive til civilingeniør. Diplomingeniør, det er dem, der har travlt, som vil være ingeniør på 3,5 år. Meget praksisrettet uddannelse, som sigter mod, 2 tredjedel af de ingeniørjobs, der findes i erhvervslivet. Civilingeniør, det er den mere teoretiske, forskningsbaserede uddannelse, som er dybere og mere, teoretisk udfordrende, men hvor man så kan læse videre og også tage en PhD-grad bagefter, hvis man har lyst, tid og evner til det. Jeg vil spørge her til sidst, om der er nogen af jer, der har nogle spørgsmål. Et eller andet, som brænder sig på, som I godt vil spørge mig om, inden jeg slutter af. Der er ikke flere, der vil have euro. Dem har Burak taget. Der er et enkelt spørgsmål her, du skal tale meget højt. Jeg har et spørgsmål, jeg tænker, noget nanoteknologi, det har jeg også her i produktion. Men er det meget fysikorienteret, eller er det også miljøorienteret? Ja, altså i virkeligheden, så var nanoteknologi opfundet længe før ordet blev opfundet. Og det er begge dele. Begge dele, fordi altså svaret på dit spørgsmål, det er, hvad er det for et problem, du vil løse?
og hvad er det, du har behov for at vide noget om? Er det fysik eller kemi? Og så handler det om det, som er nødvendigt for at kunne løse problemet. Og så tager man det ind, som man har brug for, så vi er, hvad skal man sige, vi har en solid basis i disciplinerne. Også matematikken. Men vi bruger den så til, vi applicerer det så på det område, hvor problemet er, for at finde løsningen. Så jeg håber, I får en god dag. Der er lige et spørgsmål til det, altså. Det eneste, man skal vide, det er, at det handler om at finde problemer, man skal løse. Det skal man vide. Det er lidt ligesom, når du går ind på en restaurant, så handler det om at sætte sig ned og vente på, at tjeneren kommer. Men hvis du går på jagt, så handler det om at så skyde en gås, eller hvad det nu er. Så man skal ikke kunne det. Man skal ikke være ingeniør for at blive ingeniør. Men for at blive ingeniør, så skal man opføre sig som en ingeniør. Og så handler det om at vide, man går ind til et ingeniørstudium, fordi man er interesseret i at kunne løse problemer. Man er interesseret i at blive dygtig til at løse problemer. Måske er man interesseret i det, som er næsten det allervigtigste. Det er ikke at løse problemet, efter man har fundet alle randbetingelserne og fundet ud af, hvad er massefylden af jord og tyngdekraften og alle de der ting. Ligesom når I får en opgave, og alt hvad I har brug for står der. 5 mand er 3 dage om at grave en grøft på 2 meter. Hvor langt er der så mellem København og Roskilde? Om sommeren, ikke? Det handler om, at man skal være nysgerrig og udfordrende og kunne ture sætte sig selv på spil og bevæge sig lidt ud på tynd is, uden at kende alle svarene på forhånd og uden måske endda at vide, hvad problemet er. Hvis man har den nysgerrighed, så kan man blive ingeniør. Det er det, det handler om, men man skal ikke vide, hvad spørgsmålet er. Man kan godt begynde at lade sig inspirere og begynde rundt at snuse. Det er ligesom, man kigger på menukortet. Nå, hvad har vi lyst til at spise i dag? Ikke? Man skal kigge på menukortet og sige til tjeneren, hvad man skal spise. Men der kommer ikke bare en tallerken ind med makketerninger og sådan noget kogende vand, og så kan man lave sin egen hønsesuppe. Det er et engagement at læse ting, ingeniør. Med det sagt, så håber jeg, får en rigtig god dag, og jeg vil endnu en gang gerne byde jer velkommen på DTU. For lige at runde det af, som Martin Vigild sagde, så det arrangement, som vi har her i aften, det er lige præcis designet til at svare på sådan et spørgsmål, som det, som du stillede. Hvad er det egentlig her på DTU? Hvad går det egentlig ud på? Du vil høre nogle oplæg af nogle forskere. Du vil selv kunne sætte den viden, som du har fået i spil, og se, om du kan få nogle gode idéer. Så sådan nogen, som har den type spørgsmål, som du har, det er lige præcis derfor, vi har det her arrangement i aften. De spørgsmål, som du havde med nanoteknologi, om det nu er mere fysik, eller om det er mere kemi, eller hvilke andre sådan nogle detailspørgsmål, som nogle af jer andre måske har, dem får I nok ikke svar på i dag. Men så må I komme tilbage i næste uge, hvor vi har åbent hus arrangement på torsdag. Det er der, hvor man har mulighed for at møde lige præcis nogen, der kan svare på det. Men vi skal ikke have så meget mellemsnak mere, fordi at vi er jo startet lidt senere end planlagt. Så nu vil jeg give ordet til vores driftschef her på DTU, som hedder Anders Møller. Og han vil fortælle om det projekt, som vi har, som hedder DTU Smart Avenue. Tak. Har I været i skole i dag alle sammen? Eller har I fået fri dagens anledning? Jeg er driftschef på DTU og på alle DTU's lokationer. Det vil sige, at jeg står for at drive og drifte 650.000 kvadratmeter. Hvor meget af det er undervisning, som I, hvis I vil studere her på DTU, kommer til at færdes i. Jeg synes lige, at når Martin han fortalte lidt om, hvad kan man gøre som ingeniør, så nogle gange så kommer opgaven altså også til en selv. Man skal bare plukke ned fra hylden af viden, man har oppe i hovedet, og så skal man ligesom sige, hvis jeg tager det her og sætter sammen med det her, så kan jeg skabe det der, I har behov for. Fordi man har en masse viden, og jo mange flere år, man har været i branchen, jo mere viden har man. Og nogle gange, så kan man også læse sig til viden, og det er det, I kommer til her, for at fylde noget ind på hylderne. Man kan sige, DTU er sådan en størrelse, der laver mange ting inden for rigtig mange områder, som Martin var inde på. Blandt andet har vi, for at tage et eksempel på noget af det, som vi snakkede om. Vi har vindmøller ved Høvsøre. Jeg ved ikke, I har sikkert set det i pressen og set Vestas og
Siemens sætte kæmpe vindmøller, 250 meter høje vindmøller op. De vindmøller, de producerer energi til at lave belysning. Det lys, der vi ser lige nu og her, som er kunstigt lys, det er produceret lige mens vi snakker nu og her, fordi man kan ikke lagre energi. Det er noget, vi arbejder rigtig meget på DTU, for at kunne komme til at lagre energi. Men det lys, vi ser nu og her, det er produceret af vindmøller eller af kraftværker. Det lys, vi ser i solen, det har I også lært i skolen, det er ikke produceret nu og her. Det har været lang tid undervejs, når det rammer os. Men det er den tætteste energikilde, man kan finde. Det er fusionsenergi, der sker op i solen. Når vi ser på vindmøllerne, så kan lys jo både være et problem og en løsning. Og når vi kigger på vindmøller, så er lys en afgørende faktor. Tænker I, hvordan kan det være? På vores vindmøllepark oppe i Høvsøre, der er vindmøllerne 250 meter høje, når de kører rundt, laver 5 megawatt. Det ved ikke, hvor meget det siger jer, hvor meget 5 megawatt er, men det vil det sige, når jeg er gået på DTU Elektro i nogle år. De vindmøller, dem skal flyene jo ikke flyve ind i. Så sætter man lys på de her vindmøller. Og det er jo ikke fordi, at folk de skal kunne se vindmøllerne, det er fordi, at dem, der kommer i et fly eller i noget andet helikopter, de ikke skal flyve ind i dem. De mennesker, der bor ved vindmøllerne, de synes jo, det er et kæmpe problem med det lys. Fordi at de sidder inde i stuen og kan se det der lys fra vindmøllerne, og det gider de ikke at se på. Hvordan løser en ingeniør sådan et problem? Er der nogen, der har et bud? Ja. Afskærmning. Hvordan kan man sætte den? Så kan det jo ikke lyse, hvis du skærmer den af. På? Så det kun lyser opad. Men problemet er, at man kan se lyset, og så flimrer det sådan, når møllevingerne kører rundt. Der er en nede bagved. En kampagne, det kunne også være i orden. Men er der flere? Hvad siger du? Noget ikke synligt lys. Det var også en mulighed. Altså, de har jo sådan nogle enheder ombord, og sådan nogle transponder, så de kan se, hvad der foregår, og de ved, hvor de er henne. Men det, man har gjort fra D2-side nu, som vi er ved at implementere nu, det er, at man har sat nogle radar op, som simpelthen finder ud af, hvis der ikke er nogen fly, så skal der heller ikke være noget lys. Så hvis man kan se, at der kommer nogle fly, så tænder man først lyset da. Så behøver det jo ikke stå og brænde eller bruge energi imens, at der ikke er nogen fly. Så det er kun, når flyene de kommer, og det gør de meget sjældent, så bliver folk heller ikke generet. Ikke? Det var en ingeniørmæssig løsning på det, fordi det vidste man jo allerede, de fandtes, de her radar. Ikke? Men jeg synes, at jeg vil fortælle jer lidt om DTU Allé, men først vil jeg lige vise jer en meget, meget lille kort film omkring DTU og hvad det er, vi bygger nu her. DTU er hele tiden i udvikling, og jeg vil lige vise jer en 3-minutters klip af, hvor mange byggerier vi er i gang, og særligt de nye læringsmiljøer, som I nok ikke finder meget bedre i de omkringliggende universiteter, end det vi har her på DTU. Så hvis vi kan starte den lille film, der viser vores store byggerier. Vi bygger nu her i de kommende år for 3 milliarder her på DTU. Så det er ikke små byggerier. Vi er ved at bygge 40.000 nye kvadratmeter lige herude på den anden side. Så hvis vi kan få den der op at køre, så kan vi lige se en lille kort visualisering, så I kan se, hvad det er for noget. Det ser ud med nye læringsmiljøer. Vi renoverer alle vores auditorier, så de bliver til moderne læring, så man både kan have normal auditorieundervisning, ligesom der består her, og så kan man også dreje sig rundt i grupper og arbejde. Developing Technical University of Denmark, DTU. DTU is ranked as one of the foremost technical universities in Europe. DTU is currently among Denmark's biggest developers, with an investment of more than half a billion euro in improving the infrastructure of the university. Modernization and construction has already begun on DTU's main campus to accommodate Denmark's largest space research environment. The investments cover new learning spaces that support a vibrant study environment.
The new facilities will encourage an interdisciplinary approach and openness, but without compromising the students' need to concentrate in a peaceful and quiet environment. All existing auditoriums on campus will be refurbished and equipped with the latest technology. They will also be redesigned to accommodate today's teaching methods, including group work. In the northern section of campus, several construction projects are on the way, starting with a new laboratory building for chemistry research in 2013. This section of campus will become the center for a large research environment in life science and biotechnology. Among the new buildings is a world-leading facility for biotechnological research at the Center for Biosustainability. This new facility will neighbor a large life science and bioengineering complex. The complex will house more than 700 employees and will provide the framework for a unique academic environment with ultra-modern facilities. DTU is committed to offering research facilities of the highest international standard. The investments will promote cooperation with industry and support our expressed mission to serve as a driver for growth in Denmark. Det var en lille film om, hvad det er, vi er ved at bygge nu. Det var næsten nemmere lige at vise den her film, end at forklare jer det. Men I kan se, der er masser af ting i gang. Og hver gang vi bygger nogle nye bygninger, så gør vi det, at vi tænker, hvordan kan de her bygninger virke for de gamle bygninger, og hvordan kan de gamle bygninger virke for de nye? Og det er også en ingeniørmæssig tanke, fordi det er jo sådan noget med smart grid. Er der nogen af jer, der ved, hvad smart grid er for noget? Har I hørt om det? Ja, lidt nikken rundt omkring. Smart grid, det er sådan noget med, at man kan flytte energi fra et system til et andet, eller man kan integrere noget overskudsenergi et sted til brug et andet sted. Så vores campus her, som vi kalder Campus Lyngby, vores campus Risø, hvor vi har forskningscenter Risø nede, som det gamle forskningscenter Risø, som er DTU Risø i dag, og vores Ballerup, der arbejder vi med smart grid løsninger. Det vil sige, hvis vi har et køleanlæg, hvor vi har en kølevandsring, så kan der godt komme noget varme ud, eller noget varme ud fra den køleproduktion, og det kan vi så integrere i vores varmesystem. Så på den måde genbrug, vi kan arbejde med elektriske smart grid, og vi kan arbejde med belysning smart grid. Og det vi har gjort her, som I også vil høre Lars lige efter mig her fortælle lidt om, det er, at vi har taget en integration, hvor vi skulle til at lave noget belysning på hele vores DTU-allé. Vi skulle sætte 98 lamper op, nye lamper, fordi der var sådan lidt mørkt og lidt utrygt i de mørke perioder af vinteren. Så drøftede jeg lidt med Per Høgh fra DTU Space omkring deres behov for at lave undersøgelser og smart campus, kan man sige. Og samtidig med, at vi så lavede belysningsalene, så udstyrede vi selve lamperne med en ekstra facilitet, altså en mulighed for at lave et forsøgsareal, som, hvor man kunne sætte små computere og sager ind, men det kommer Lars mere ind på, hvordan det var. Men det vil sige, at vi tænkte faktisk ind, at de her lamper på DTU, de kunne bruges til andet end blot at lyse. Hvad kan man bruge sådan noget til andet end blot at lyse, tænker man? For eksempel så kan man også se på, når man kører ind på alléen, så vil lamperne lyse op, når der er bevægelse, og hvis ikke der er nogen til stede, så vil de gå ned på 10% lys. Man kan køre lyset op og ned fra 0 til 100%, hvis der er bevægelse hen foran. Det vil sige, hvis der foregår noget her om natten, uden for normal arbejdstid, for eksempel klokken 3-4 om natten, så vil vores vagtlokale, hvis de bliver udstyret med en skærm, kunne se, at der foregår en eller anden aktivitet et eller andet sted, som er en ekstra ting, belysningen fortæller. Og så kan de nå at køre ud, inden der er nogen, der har knaldet en rude og stjålet
MacBook, eller hvad de går efter, dem der stjæler sådan noget. Det er jo ikke sådan nogen som jer, der sidder her. Men der er nogen, der tænker sådan. Ligesom der er nogen, der tænker på at stjæle energi. For eksempel fra almindelige belysning ude i samfundet. Der er også nogen, der kobler sig ind på lygtepælene og stjæler energi. Hvis de laver skunklaboratorier, eller hvad ved jeg. Det kender I godt sådan noget, ikke? Der er nogen, der så kobler sig ind, og så stjæler de strøm ud af lygtepælen, og så kan de opbygge alle deres ulovlige virksomheder til det, de vil. Men mange af de nye, smarte styringer, man sætter ind i skabene, de kan faktisk overvåge sådan noget. Så kommunerne og belysningsselskaberne, de har faktisk en rigtig godt overblik over, hvad er normalt strømforbrug. Og så kan de meget, meget hurtigt se, hvis et enkelt skab, de bruger mere strøm. Så der er meget af sådan noget smart grid-løsninger inde i systemet. Men jeg tror, jeg vil overlade det lidt til Lars at fortælle lidt om, hvordan det er den logik, der er bygget ind i vores lygtepæle, som vi samtidig har udstyret, da vi satte lys op. Så værsgo, Lars. Jeg kan lige høre, om der er nogle spørgsmål inden, om der var noget, I ville spørge om. Ja. Det bliver færdigt her over de næste 3-4 år. Så det er pågående, hvis I gik rundt her på campus, ville I kunne se nogle af de allerstørste byggerier, de er i gang. Ja. Nogle andre? Ja. Den der kemifløj, er den bygget færdig? Altså kemibygningen, den er ved at være færdig. Den er ved at blive udstyret med teknik nu. Ja. Så det er snart klar. Men så kører vi så noget, der hedder commissioning og afprøvning og alt sådan noget. Så der er mange processer, når først bygningen er sat op, inden vi tager den i drift. Så vil jeg sige tak for nu. Så får I Lars. Værsgo. Ja. Godt, jeg venter lige på, at vi får skærmen op at køre igen her. Et øjeblik. Så kan jeg kort lige introducere mig selv. Jeg hedder Lars Tingtang. Jeg er fra DTU Space, ligesom Per Høgh. Hvis I kigger op ved siden af Anders, det er altså Per Høgh, professoren. Jeg selv er som sagt Lars Tingtang, og jeg er lektor. Og det, jeg så egentlig vil fortælle om i dag, det er lidt om sensorer, og så egentlig det, man kalder positionering. Så det er helt basalt, hvad er det egentlig, vi gør, når vi er ude og observerer noget. Og hvordan går vi ud og finder en position? Hvis man går ind og siger, jamen, hvad er en position egentlig? Prøv lige hænderne op. Hvem er jeg kan definere, hvad en position er? Ja? Ja. Det er for eksempel noget, du kan definere ud fra et eller andet kendt sted, og så en mængde meter i tre koordinater. Så det vil sige, at hvis jeg oplyser en længdegrad og en breddegrad, så er det ikke en position. Ja, lige præcis. Så er det stadigvæk en position, men jeg gør bare nogle helt basale antagelser. Jeg antager først, når jeg befinder mig på jordoverfladen, så har vi en anden rund tingest, jorden. Og på den kan vi så gå ind og sige, at her har vi så en vinkel fra ækvator op til hvor jeg er, og en længde fra et eller andet mere eller mindre tilfældigt defineret sted på jorden, og så rundt langs jorden i ækvator. De to vinkler giver mig så en position. Så det er også en måde, man kan sige, at det her det er min position. Når vi taler sådan om absolute positioner og relative positioner, så bruger man som regel en absolut position som noget, der er absolut refereret i forhold til jordens centrum og en eller anden koordinatsystem, som vi vælger at sætte fast. Men det er ikke nødvendigvis særlig godt at bruge. Det er klart, at hvis vi gerne vil se et eller andet koordinat på Google Earth, og gerne vil se et eller andet der, smart, så vælger vi bare en længde og en bredde. Det fortæller os globalt, hvor på jorden er vi. Dut, så kan vi se et lille satellitbillede af, hvor er vi henne på hele jorden. Men hvis jeg nu for eksempel er ude og skal bygge et hus, så er jeg ikke særlig interesseret i at vide, hvor er jeg i forhold til Paris og Eiffeltårnet. Fordi det er ikke noget, der fortæller mig særlig meget. Fordi hvis jeg skal til at sige, at nu er jeg så 10.000 km fra Eiffeltårnet, så skal jeg 10.000 km og 1 meter til højre.
og der kan jeg så begynde at bygge mit hus. Så får jeg nogle kæmpe store tal, meget besværligt at arbejde med, så det vil jeg ikke bruge, hvis jeg har sådan et koordinatsystem. Der vil jeg i stedet for bruge et helt andet koordinatsystem, hvor jeg går ud og siger, nu sætter jeg det, man kalder et fikspunkt, for eksempel herover i hjørnet. Det er mit ene fikspunkt, sætter jeg mit andet fikspunkt over et andet hjørne, så har jeg to punkter. Det gør, at jeg kan definere retninger og orienteringer i rummet, og så kan jeg bare navigere ud fra det, og så har jeg et helt lokalt koordinatsystem. Det koordinatsystem kunne i princippet ligge alle mulige mærkelige steder på jorden, og alligevel give mig de samme tal, men vil betyde helt forskellige ting. En af de ting, som jeg tidligere har arbejdet med, jamen det er også, hvordan laver vi egentlig et koordinatsystem her i Danmark? I gamle dage havde vi det, man kaldte kort- og matrikelstyrelsen. Nej, nu kommer den op og kører. Mere eller mindre. Der har vi kort- og matrikelstyrelsen. Jamen det var sådan nogen, der går ind og bestemmer, hvor er det danske koordinatsystem henne? Det går helt godt. Og der kan man så gå ind og sige, nu har vi så simpelthen en myndighed, der bestemmer, at bestemte steder har bestemte positioner. Så det vil sige, at i Danmark, der har vi taget nogle metalpæle, som man har boret ned i jorden, rigtig langt ned i jorden. Så graver man et hul, borer dem endnu længere ned, så lægger man nogle dæksler over, og så lægger man så 2 meter jord ovenpå. Og så ved man, hvis man kender dem godt nok, at i det her område her, hvis jeg har en spade, så kan jeg grave ned, og så kan jeg finde et sted, der har en position per definition. Så det vil sige, det her det er en af de ganske få steder, hvor man kan få en position, hvor fejlen på positionen er 0. Den er 0 meter, den er 0 millimeter, den er 0 mikrometer, den er 0 nanometer, fordi det har en position, som er defineret. Der har man bare sagt inde på kort- og matrikelstyrelsen, det der i dag hedder Geodatastyrelsen, det her punkt har denne koordinat. Og så snakker vi ikke mere om det. Når man så går ud og måler, jamen så er det, at man begynder at have en masse fejlkilder, som så ændrer på den her position. Men hvorfor er det hele så interessant at vide, hvor man er henne? En af de ting, som er rigtig, rigtig gode at vide, det er, at man blandt andet, hvis man har to på hinanden følgende positioner, så fortæller noget om, jamen, hvor man er på vej hen. Det kan man bruge til rigtig, rigtig meget. Hvis Columbo for eksempel havde den information, da han tog afsted, og havde noget viden om, hvor stor jorden rent faktisk var, så var det kommet til at hedde amerikanere og ikke indianere. Fordi så havde han ikke troet, at han var kommet til Indien, så havde han bare opdaget, hov, jeg har ikke sejlet særlig langt egentlig. Og her er nogle folkeslag. Jeg var egentlig på vej til Indien, men så langt er jeg ikke rigtig kommet endnu, så det kan ikke være indianere, som han ville kalde folk fra Indien. Derfor blev det så i stedet for til amerikanere. Eller burde have været amerikanere. En anden ting, hvor positionering bliver rigtig, rigtig interessant og vigtigt, det er, når man begynder at koble det sammen med anden viden. Tilbage i 1850, der var der en englænder, der lavede noget så genialt, som han tog et kort over London, og så sad han og satte små prikker på det, alle de steder, hvor man havde fundet folk med kolera. Man siger, jamen, hvorfor det? Altså, kolera, det er jo en sygdom, og hvorfor det er så interessant? Det interessante der er, at kolera, det smitter blandt andet ved hjælp af kloakvand. Det han så kunne se ved at se på det her kort, det var, at der var lige i det her område her, der var mange flere prikker, end der var i andre områder i London. Hvorfor var det det? Det var fordi, der var én vandhane lige i centrum af det her område, hvor der var sket et brud på en nærliggende kloakledning, og der kom en lille smule kloakvand ind i selve vandforsyningen. Så det betød, folk, der drak af den her vandhane, de fik kolerabakterier og blev syge, og nogle af dem døde så også. Så ved at lave den her helt simple kobling af, jamen her har vi noget information, og her har vi en position, så kunne han simpelthen finde sammenhængen mellem, hvor bliver folk syge, de bliver syge her, det gør de, fordi denne her vandhane, der ligger lige præcis der, den er dårlig. Så gik man hen, plomberede den vandhane, og så fik man faktisk begrænset antallet af koleraudbrud ret betragteligt. Sådan her. Bare fordi man vidste noget om, hvor man var, og havde nogle yderligere observationer. Det næste, som vi så kan snakke lidt om, nu tror jeg bare, vi skal droppe den her, nu kan det være lidt lige meget egentlig. Det er altså, jamen, hvordan kan man så egentlig gå ud og lave en positionsbestemmelse?
Hvis I nu forestiller jer, at hernede, der er I simpelthen et array af sensorer, og I skal prøve at finde ud af, hvor jeg er henne, hvis jeg tager mikrofonen af, så udelukkende ud fra min stemme, prøve at finde ud af, hvor er jeg henne. Hvordan kunne man for eksempel gøre det? Ja? Ja? Lige præcis. Det vi hører. Lige præcis. Hvis jeg lige gentager det, der blev sagt dernede, som man ikke rigtig kunne høre, medmindre man gør sådan her, det er, at han siger, at hvis man tog et par personer, og de så bare gav sig til at lytte efter, i hvilken retning kommer lyden fra, så kan man finde en vinkel, så kan en anden en finde en anden vinkel, der hvor de to vinkler skærer hinanden, der står jeg og snakker. Ganske simpel måde at finde min position på, det er det, man kalder triangulering. Typisk fordi, hvis man skal have en fuld position, hvor der ikke er nogen ubekendte, men så skal man triangulere, det vil sige, man skal se det fra tre steder, og så kan man finde min position i rummet, bare ved at lytte efter, i hvilken retning jeg er. Hvordan kan man ellers lave en positionering af mig? Igen, kun ved at bruge min stemme. Ja? Lige præcis. Man kan bruge det, man kalder trilaterering, altså det vil sige tre afstandsmålinger, hvor man egentlig bare siger, nu måler vi tidsforskellen fra jeg siger et eller andet ord, og så det når hen til en eller anden modtager. Det er typisk sådan, som GPS-systemet virker. I stedet for, at det er mig, der hænger ud på en masse satellitter og snakker, så er det satellitterne, der sætter nogle koder oven på nogle radiobølger, og så lytter vores modtager egentlig bare til fire forskellige satellitter, og siger, jamen hov, hvorfor hedder det så trilaterering? Hvorfor skal jeg have flere satellitter end tre? Ja? Lige præcis, det er lidt ligesom i Ringenes Herre, en til at samle dem alle sammen. Fordi det, man mangler, hvis man skal måle tiden, det er selvfølgelig, at man skal kende tiden. Man skal kende tiden, som satellitterne har. Så det vil sige, at man skal have et ur, der er rigtig, rigtig, rigtig godt. Fordi det er klart, radiobølgen, den kommer op fra satellitten, swoosh, den kommer susende med 300 millioner meter i sekundet. Det er relativt hurtigt. Så det vil sige, at hvis fejlen på mit eget ur er ude af synk med satellitternes ur på mere end en 300 millioner del af et sekund, så har jeg en meters fejl. Hvor mange af jer har et ur, der går bedre end en 300 millioner del af et sekund? Mit umiddelbare gæt er ikke særlig mange af jer. Fordi det kræver, at man har et atomur. Atomure, de er relativt store. De bruger relativt meget strøm. Og hvis man kun har et, så er det aldrig helt nok. Fordi så er det ikke helt stabilt nok, hvis man for eksempel ikke lige får synkroniseret det inden for en dag eller en uge. Så skal man måske have bare lige en par kufferter med en 3-4-5 atomure i hver. Bup, bup, bup. Så ved man, hvad klokken er slået. Så har man styr på tiden. Men det vi så kan gøre i stedet for, det er netop at bruge, som der rigtigt blev sagt, en fjerde satellit, der ligesom samler det hele. Man bruger simpelthen bare den fjerde satellit til at bestemme, hvad er tiden. For det er helt basic. Vi har tre ligninger, vi gerne vil løse. Eller vi har tre observationer, vi gerne vil have. Vores x, y, z position. Og så også lige vores tid. Så det vil sige, at når vi har x, y, z og tid, så har vi fire ting, vi gerne vil bestemme. Så skal vi lave fire observationer, som vi kan sætte ind i fire ligninger mindst. Og så kan vi finde ud af, hvor vi er, og hvad klokken er. Vanvittigt præcist. En sidste måde, man kan gøre det på, hvad kunne det for eksempel være? Igen, hvis man kun brugte min stemme. Hvad var problemet, da Martin Wigild forsøgte at gemme mikrofonen oven på ryggen? Kunne du høre, hvad han sagde? Kunne du nede bagerst høre, hvad han sagde? Nej, du kan ikke engang høre, hvad jeg siger. Ja? Ja, man kunne finde ud af, hvornår man ikke kunne høre det længere. Altså, hvor høj er lyden? Så det vil sige, at man kunne bruge amplituden af den lyd. Så det vil sige, dem, der står tættest herpå, I får mit fulde lydtryk lige ind i bæret. Smak.
dem, der sidder nede bagved, de ser jo lyden udbreder sig som overfladen på en ballon. Det vil sige, at energitætheden bliver spredt mere og mere ud. Der bliver mindre og mindre energi, som man kan høre nede bagved. Så det vil sige, at man bare kan måle på, jamen, hvor stor er energitætheden. Og så siger, aha, jamen det svarer jo til afstanden. Eller det er sådan en indikator af afstanden. Det vi så rent praktisk gør, når vi går ud og laver vores eksperiment her på DTU-avenyen, det er, at vi bruger wifi-signaler fra vores telefoner. Fordi alle vores smartphones, de har det sådan, at de ved egentlig godt, at vi helst ikke vil bruge alt vores mobile netværk på at suge alt mulig information ind. Men hvis vi nu kan bruge wifi, så ved I, om det er gratis, i hvert fald i forhold til at bare bruge telenettet. Så vores telefoner, de render hele tiden rundt og siger, hallo, hallo, på wifi-nettet, for at høre, om der er nogle access points i nærheden, altså nogle internetopkoblinger, som man kan koble op på. Det vi så egentlig bare gør, det er, at vi i nogle af de her lygtepæle, så sender nogle wifi-modtagere ud, som hele tiden sidder og lytter. Er der nogen, der siger hallo? Oh. Hvor kraftigt var det hallo-signal, jeg hørte? Det kan jeg så bruge til en indikation af, hvor langt væk modtageren var. Men igen, ligesom med GPS-signalet, jamen, så skal vi lige have en til at samle det hele. Fordi det er klart, at min mobiltelefon, hvis jeg står med den her i hånden i fri luft, jamen, så har man en rimelig god idé om, hvor stor signalstyrken er, når den bliver sendt ud. Men lige snart jeg propper den i lommen, så begynder stoffet i mit tøj og mig selv at absorbere noget af den her energi, og det dæmper så hele grundsignalet lidt. Så vi er nødt til at have en fjerde modtager, der fortæller lidt om, hvad er det signal, når det forlader personen. Så hvis man så hele tiden har fire eller flere af de her modtagere ude i lygtepælene, så begynder vi at kunne se, hvor er der smartphones i området. Og så kan vi se, jamen, hvor hurtigt bevæger de her smartphones sig. Hvis de bevæger sig rigtig hurtigt, jamen, så er det nok en bil, der kommer kørende med en smartphone i. Hvis den bevæger sig lidt langsommere, så er det nok en cykel, eller også bare en langsom bil. Og hvis den bevæger sig meget langsomt, jamen, så er det en fodgænger. Og så kan man ligesom holde øje med et eller andet område, og så prøve at se på, jamen, hvordan er flow af mennesker i det her område. Og så kan man måske finde ud af, jamen bussen, den holder her. Men alle dem, der kommer ud af bussen, de går 100 meter længere frem og drejer sig til højre. Men så kunne man måske være lidt smart og så bare flytte busstopstedet. Så kom folk derhen, hvor de rent faktisk ville. Men mindre man så samtidig kan se, at alle bilerne, de kommer herned og drejer og kører rundt, og så kommer der trafikknudepunkt der. Så derfor er man nødt til at lave de her afvejninger af, jamen, hvad er egentlig smart? Og det er det, der egentlig er hele tanken i Smart Cities. Det er, hvad er smart? Hvad er egentlig godt at gøre? Og hvor meget information skal vi tage ind om alt muligt, før man har information nok til, at man kan gøre det smartere for alle, og ikke bare for buspassagererne eller for bilisterne. Sidste ting, som I måske har siddet sådan og undret lidt over, det er sådan, så står der en mand fra Space og fortæller om Smart Cities. Er det ikke lidt mærkeligt? Fordi at på mit institut, jamen der beskæftiger vi os også om stort set alt fra jordens centrum og så ud til universets kant. Eller det kendte univers kant, hvis vi skal være meget præcise. Og jeg vil sige, jamen, det måske ville være en god idé, hvis vi fandt en person, der var lidt mere jordbunden til at se på de her ting om byer og sådan noget. Men det er fordi, jeg har en baggrund med en PhD her fra DTU i intet mindre end længdemåling. Og så kan I så sidde der og tænke, hold da kæft, det var eddermame nørdet. Så er sådan en idiot, der står deroppe og har brugt en hel PhD på at måle længder. Ja, det er selvfølgelig også rigtigt nok. Men selvom jeg har en PhD i længdemåling, så er det egentlig ikke det, der er det interessante. Det interessante er, hvad man kan bruge en længdemåling til. Fordi jeg har så arbejdet med satellitobservationer, hvor man fra en satellit måler længden fra satellitten ned til overfladen. Det er måske ikke så interessant. Men hvis man pludselig ser på havisen for eksempel, som er det, der er mit primære fokusområde, jamen så kan man se, det her heroppe, det kunne for eksempel være havisen. Hvis man kan måle højden af den, og man så kan måle havet hernede, og så bare kan se på højdeforskellen, jamen så kan man pludselig begynde at sige noget om, jamen hvor tyk er havisen? Det har ikke en skid med smarte byer at gøre. Men hele princippet med, hvordan kan man meget præcist måle en afstand, det er simpelthen den viden, jeg har brugt og bragt med ind i det her foretagende.
når jeg også underviser os sådan lidt i GPS og landmåling ved siden af, som så er meget længere nede på jorden. Så er vi nået dertil, hvor jeg så siger, er der andre spørgsmål end dem, jeg har stillet jer? Ja, dernede bagved. Det er helt korrekt, at ja, det kræver selvfølgelig, at wifi-enheden er tændt. Ellers så kan man søge. Grunden til, at vi har valgt at søge på wifi-signalerne, det er for det første, så er det noget, som de fleste telefoner, de er sat i et mode, hvor de går ud og sniffer. Er der noget wifi, jeg kan hækle mig på her? Men det er klart, hvis man har sådan lidt af Snowden-tilbøjeligheder, og I må ikke finde mig, og har slukket for sin mobiltelefon, så er det klart, så kan vi selvfølgelig ikke se, hvor folk er henne. Og det er også det, som jeg selv kalder tante-effekten. Når de her ældre mennesker, som ikke har en smartphones, dem ved vi så heller ikke, hvor er. Så det her, det er ikke den, der fortæller os, hvor alle mennesker er til alle tider. Det her, det er bare noget, der fortæller os noget om, hvad er det generelle flow af smartphones eller mennesker i det her område. Og det kan vi så bruge til at komplementere for eksempel andre former for information. Fordi det, der er det gode ved wifi-trackingen, det er, at man kan faktisk finde ud af, hvor den samme enhed er i flere på hinanden følgende tidsstep. Hvis man har alle de her andre radarsystemer og optiske systemer, der ser, jamen, hvor er der mennesker i området, så ved man egentlig bare, at nu er der en hel masse mennesker her, og lidt senere er der en hel masse mennesker her. Man ved ikke, om det er de samme mennesker, der har bevæget sig, eller hvad det egentlig er, der sker. Og det er den ekstra information, som wifi giver en. Ja? Det er fordi, din modtager ikke har et atomur. Jo, og hvis alle satellitterne fortæller mig, hvad klokken er, det er faktisk lige præcis det, de gør. De sender egentlig bare en tidskode ud ved enkelt satellit. Og når jeg så har fra tre satellitter, har jeg tidskoderen der. Hvis jeg ikke ved, hvad tiden er på min egen modtager, så kan jeg ikke finde positionen. Nej, fordi så kan du bruge den fjerde satellit. Så har du de fire observationer til de fire ligninger med de fire ubekendte. Og det er sådan, man laver en løsning af et ligningssystem, velbestemt. Det kræver, at du har en synkronisering med satellitten. Den synkronisering kan du få fra den fjerde satellit, så kan du fortælle dit ur i din modtager, klokken er nu, med voldsom høj nøjagtighed. Typisk inden for 5 nanosekunder. Ja, hvis der ikke er andre spørgsmål, så her i pausen, så vil jeg også stå over og demonstrere lidt af, hvordan vi kan lave noget ranging med lampen derovre. Og ellers så vil jeg overlade ordet til en video. Nu skal jeg lige huske, hvad det er. Vi vil jo gerne overlade ordet til en person og en video og et eller andet, men som I kan se, har vi nogle tekniske problemer. Det er sådan, at vi rykker pausen lidt frem, så nu har I 20 minutter til at spise en sandwich, og så om 20 minutter, så starter vi igen, og så satser vi på, at vores teknikere har fået løst alle problemerne. Efter pausen. Og mit navn er på Michael Petersen. Jeg kommer fra det, der hedder D2 Fotonik. Det er alt med lys og laser, for eksempel datakommunikation, internettet. Al information i dag bliver sendt ved hjælp af laserstråler nede i optiske fiber. Det har vi glæde af med vores computer. Vi har glæde af det i vores hjem. Vi har glæde af det i vores smartphone. Vi bruger også laser til diagnostik af en lang række forskellige sygdomme, til at detektere forskellige molekyler, forurening. Vi bruger lys i dag til at måle på vindmøller, sådan så de bliver optimeret. Laserstråler, som bliver sendt ud foran vindmøllen, som måler vindhastigheden og indstiller laseren eller vindmøllen, sådan så den er optimal og giver det bedste udbytte energimæssigt. Og så har vi det her område,
der hedder LED, en mulighed for energibesparelser og smart city anvendelser. Og baggrunden for det, jeg vil fortælle jer om, det er noget med LED-teknologien, som er kommet. Og jeg vil fortælle jer noget om det teknologiskifte, der sker inden for belysning, og hvilke muligheder det giver os i fremtiden, og hvilke muligheder det vil give jer. Allerførst, I kender måske godt sådan nogle LED-systemer. Der er ved at komme noget spændende på markedet, der hedder Hue, som kan styres over en mobiltelefon. Man kan lave interaktivt lys. Man kan også lave information, som bliver sendt ud i lyset, som noget helt nyt. Og det er det, der giver anledning til vores smart city-anvendelser. Men det, som der er spændende her og nu, det er, at vi skal jo spare på energien. Og vi bruger i dag rigtig meget energi på belysning. Vi bruger meget elektricitet. Og med den nye LED-lyskilde, så kan vi nedsætte forbruget signifikant. Og LED, det står for Light Emitting Diodes. Og det betyder lysimiterende dioder. Det er nogle dioder, som kan udsende lys på en meget, meget effektiv måde. Det er faktisk en lille elektronisk komponent, som er i forbindelse med de grundlæggende komponenter, transistoren, som vi har i en computer. Og dermed så er der startet en helt ny tidsalder. Og mange af jer kender formentlig fra jeres smartphone en LED, som sådan en lille lysende komponent. Men det, der er sket, det er, at de kan lyse så kraftigt, og så kan de udsende i dag hvidt lys. Så vi bruger dem til en lang række formål. Og det er det, som jeg skal fortælle jer om. Lysudbyttet, det vil sige, hvor effektivt de er, bliver fordoblet hver tredje år. Så er der et meget stort energibesparelsespotentiale. Men der er også en lang række andre fordele. Og for eksempel en meget lang levetid. Fremtidens LED-systemer vil kunne lyse helt op til 100.000 timer. Det er næsten lige så lang tid som et helt menneskeligt liv. Og det vil sige, at vi er begyndt at kunne tænke belysning på en ny måde. Jeg vil lige sige, at sidste år, så blev Nobelprisen i fysik givet til tre japanere. Akasaki, Amano og Nakamura. For opfindelsen af den blå lysdiode. Jeg ved ikke, om I er klar over det, men de blå lysdioder, de er helt specielle. For ved hjælp af de blå lysdioder, så kan man udsende hvidt lys ved at kombinere det med nogle fosforiserende stoffer. Og derfor var den opfindelse, som de lavede i starten af 90'erne, den var så epokegørende, fordi den har givet os nogle helt nye muligheder, som vi ikke har haft tidligere. Her kan I se belysning i en by. I kan bare se belysningen herinde. Vi har lyskilder alle vejen. De bruger i dag ca. 20% af alt elektricitet går til belysning. Dermed så indendørs belysning, som vi har her, hvor vi jo ikke har LED-teknologi, eller udendørs belysning. Vi har 500.000 udendørs armatur i Danmark. Minimum. Vi bruger enorme mængder. De er også ansvarlige for udledning af store mængder CO2. Og det er årsagen til, at man taler om et teknologiskifte, det er, at man kan nedsætte energiforbruget til belysning, og dermed værne om vores natur. Man får også lavere driftudgifter til elektricitet. Det er en vigtig ting. Men det betyder, at vi kan nå nogle af de her klimamål, som vi har sat os i Danmark, hvor vi vil nedsætte CO2-udslippet, og hvor vi vil gøre os uafhængige af fossile brændsler. Der er LED-teknologi, den er meget vigtig. Og det, som de fik Nobelprisen for, det var fordi, at de har udviklet en miljøvenlig lyskilde, den blå diode. Og så fordi, at når man giver en pris, så gør man det ikke kun på grund af teknologien, men man giver også Nobelprisen, fordi det er en teknologi, som har betydning for samfundet. Og de fik altså Nobelprisen, fordi man kan skabe hvidt lys på en helt ny måde. Det vil jeg prøve at fortælle om, hvorfor man kan. Allerførst, så bliver jeg en lille smule
teknisk. Og jeg vil fortælle en lille smule om fysikken bag. Dioden består af en N-type halvleder og en P-type halvleder. Og i N-type halvlederne, der kommer man fremmede stoffer ind, som har for mange elektroner til at passe i det gitterstrukturen. Og i P-typen, der har man nogle, doteret med nogle fremmede atomer, som har for lidt elektroner. Og det manglende elektroner, det virker som huller. Og så den måde, som den her lampe virker på, altså LED'en, det er simpelthen, at man tager de to materialer, sætter dem tæt på hinanden, sådan så elektronerne kommer fra N-typen hen i P-typen, så vil de jo rigtig gerne falde ned i et hul. Og lige præcis, når de falder ned i et hul, så bliver det udsendt lys. Det hedder rekombination, og det er en helt ny måde at lave belysning på. Og det viser sig, at den er fantastisk effektiv, meget mere effektiv, end man tidligere har kunne skabe lys. Båndstrukturmæssigt så ser det sådan her ud, at der er nogle elektroner, som kan bevæge sig frit rundt i materialet. De er ikke bundet til en tæt eller til en bestemt position i et gitter omkring en bestemt kerne. Så er der nogle huller, og det er altså, når elektronen falder ned i et hul, at vi får udsendt lys. Så er det så spændende, at der er et båndgab her, og alle forskellige stoffer udsender forskellige farver lys. Og dermed så kan man så selv bestemme, hvilken farve lys de har. Og specielt Nobelprisen, det gik til de tre japanere for at få det til at virke i et stof, der hedder galliumnitrid. Og det er den måde, at vi får udsendt lyset i dag på. Så man sætter bare en spænding over PN-overgangen, og så bliver der udsendt lys. Hvorfor er det så vigtigt med de blå dioder? Ja, grunden til, at de er vigtige med de blå dioder, det er, at hvis man har den blå diode, som jeg har her, så kan man komme forskellige fosforiserende stoffer på, som de blå dioder, de exciterer. Og når de exciterer, så udsender de forskellige lys. De udsender lidt. Den grønne vil udsende noget grønt. Den røde vil udsende noget rødt. Og alt det her, det opfatter vi i øjet som noget hvidt lys, når det blandes. Og det er derfor, hvis man ikke havde den blå diode, ja, hvis man havde for eksempel kun den grønne diode, så ville man kun kunne skabe farver i det røde område. Men når man har den blå diode, så kan man simpelthen skabe alle regnbuens farver, og dermed så kan man få hvidt lys. Det er den metode, som man bruger på LED-systemer i dag. Men man kan også ved hjælp af en anden teknologi, som er at blande farvedioder, få noget meget godt lys, noget rødt, grønt og blåt, måske sammen med noget gulgrønt. Og det er den måde, som jeg viser jer, Hue for Philips virker på. Giver noget fantastisk smukt lys. Alle farver er til stede i det. Man kan selv ændre det, hvilken farvetone det skal være. Skal det være rødt, grønt eller blå, eller skal det være hvidligt med en gylden farve som en solnedgang, eller dagslys midt på dagen. Alle de her sådan, muligheder får vi nu ved hjælp af LED-teknologien. Jeg vil blot lige sige, hvorfor at LED'en er så spændende i forhold til de lyskilder, som vi nu er ved at udfase. Glødelampen, den er jo god, fordi den har alle farver i sig. Det giver en god farvegengivelse. Men problemet er, at den bliver ved med at vokse op i det infrarøde område, og det er varme. Og det varme, det er jo ikke synligt for det menneskelige øje, og dermed så er den lyskilde så ineffektiv. Glødepæren, den er fantastisk god farvegengivelsesmæssigt, men har en dårlig energieffektivitet. Så er der det lys, som vi har herinde, som vi snart skal have udskiftet til LED. Det er lysstofrør eller energisparepære. Der kan I se spektret, som vi har, at der er rigtig mange huller. Man ser det ikke. Det ser jo pænt hvidt ud. Men alle steder, hvor der er huller, så kan man ikke
gengive de forskellige farver. Altså for eksempel mangler der dybrøde farver, så kan man ikke, hvis man har en energisparepære, få den rigtige dybrøde farve. Eller for eksempel er der nogle grønne dele her, der mangler, eller nogle blå dele. Alle steder, hvor der er huller i spektret, så kan man ikke gengive det. Og det er det, der er så spændende ved LED-teknologien. Kan man bare bruge forskellige materialer, kombinere dem, kan man få alle de farver, man ønsker, og dermed kan man få en rigtig god farvegengivelse. Samtidig med, at man får en meget stor energibesparelse. I dag er LED faktisk mere energieffektiv end energisparepærer og lysstofrør. Men teknologien udvikler sig og vil give os endnu større energibesparelser i fremtiden. Cirka 20 mere gange mere effektiv end glødlys bliver LED-teknologien i fremtiden. Og cirka 4-5 gange så effektiv som energisparepærer. Så det er virkelig en lyskilde, der får stor betydning for vores energiforbrug. Hvor er det, vi ser den henne i dag? Forlygter. Vi har vores computer. Vi har skærme. Her har vi LED-teknologi. Mobiltelefoner. Udendørsbelysning. Store områder, som har stor betydning. Og grunden til, at man er så glad for den, det er, at det er en meget, meget lille, kompakt lyskilde. Og dermed så kan man lave smartphone tynd. Man kan også lave computeren tynd. Vi står lige midt i det her teknologiskifte. Og alle steder i Danmark, der vil vi at udskifte til LED-belysning. Vi anslår, at der er ca. 500.000 udendørs armaturer, som er ved at blive skiftet. Enten nu eller i de kommende år. Og der hjælper vi på DTU virksomheder med at blive konkurrencedygtige. Vi har mange unge studerende, som hjælper med at lave ny LED-teknologi. Vi danner selv nye firmaer, der er internationalt konkurrencedygtige inden for området. Og det, som der er spændende, det er, at vi tænker det som en samfundsopgave, hvor at de meget store investeringer, vi laver, for eksempel i kommunerne, de skal bruge 5, 6, 7 milliarder til belysning. Så hjælper vi kommunerne med oplysning og samtidig sørger for, at der er nogle danske firmaer eller internationale firmaer, som kan gå ind og lave noget god belysning til dem. Fordi det er en kompliceret sag. Man skal have lys til motorvejen og til vejene, der giver stor trafiksikkerhed. Man skal have lys, der er godt til boligområder, parkområder, der skal være hyggeligt at være, og man skal ikke frygte kriminalitet, fordi man ikke kan se godt. Der er en lang række aspekter. Alle de ting, det er nogle af det, som vi hjælper med at sørge for, at der kommer nye danske virksomheder, som kan noget specielt inden for LED-teknologi. Så vi står med lyset til det 21. århundrede. Glødepæren, den blev jo opfundet for cirka 100 år siden, lidt over 100 år siden, er faktisk i 1876 af Edison. Og dengang han introducerede den i New York, jeg har taget et billede med her af New York, så var der jo en kontakt, man skulle tænde på. Men på det tidspunkt, der var man vant til, man havde sådan noget stearinlys eller olielamper, så man skulle bruge en tændstik. Så han må lige skrive ved siden af, at lyset skal tændes ved kontakten. Og de synes folk jo var meget underligt. Men det var et teknologiskifte. Og vi står midt i et teknologiskifte også her, som vil give os nogle helt nye muligheder. Der kan spares langt over halvdelen, i visse tilfælde op til 80% af energiforbruget til belysning i storbyerne. Jeg sagde, at der var 20% på verdensplan, der går til belysning. I mange byer så er det langt over 50% af elektriciteten, der bruges til belysning. Men så vil den også give os en lang række smart city-anvendelser. Fordi ud over miljøgevinsten, så er der også nogle intelligente muligheder. Og de intelligente muligheder, det er, at lyskilderne, de kan selv udsende information. Det er en lille elektronisk komponent,
ligesom læseren, der sender information i internettet, så er det en lille elektronisk komponent, som man kan tænde og slukke, og dermed sende information. Og det vil sige, at i fremtiden, så skal vi være opmærksom på, at der vil kunne komme information ud af alle lamper. Og hvorfor vil den teknologi vinde frem? Ja, det er fordi, det er der overalt. I kan se herinde, mange hundrede lamper er tændt. Alt sammen vil kunne udsende information. Overalt udenfor, 500.000 udendørs armatur, vil kunne sende information, som kan give os nogle helt nye anvendelser af belysning. Grønne teknologier bliver udviklet. For eksempel hørte vi om GPS, at man kan sende information hen til lygtepælen om, hvor det er, man henne. Så man kan tænke sig i fremtiden, at bilister bliver reguleret af sådan nogle grønne bølger, som sørger for, at man skal stoppe mindst muligt og køre mest energieffektivt. Man sørger for måske for, at trafikproblemer, måske en ulykke, så bliver der sendt information ud til bilisterne om, at man 200 meter længere frem, så skal man lige være opmærksom på, at der er en ulykke, og man skal prøve at finde en anden vej. Der vil komme en lang række spændende anvendelser inden for Smart City, og det er nogle af dem, som vi godt vil tage hul på herude, og derfor har vi bygget en Smart Allé, hvor vi vil implementere fremtidens belysning med Smart City-anvendelser. Så velkommen til teknologiskiftet inden for belysning. Og jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål. Skal man? Ja. Prøv lige at sige, hvordan man lavede... Man kan lave det med rød, grøn og blå dioder, og den måde, som en almindelig skærm fungerer på, så består den af rød, grøn og blå dioder. I meget lang tid, så har man, for eksempel hvis det er en computer, så består teknologien af hvidt lys LED kombineret med flydende krystaller, som man kan tænde og slukke, og det er det, der giver billeder og god kontrast. Men før man havde gode hvidlys-LED-systemer, så havde man tynde lysstofrør, som man havde som baggrundsbelysning. Så det er den teknologi, der var før. Og før det, så havde man så, og det er ikke sikkert, I husker det, men så havde man en røde skærm. Så alting var meget rødt. Er der andre spørgsmål? Ja. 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 Ja, det er også noget af det, som vi har med i vores undervisning. Det er det nordiske lys, som er specielt. Og det, alt sammen, det har jo noget at gøre med, at vi har blot på de nordlige breddegrader, så solen står ind under en mindre vinkel end nede ved ækvator. Og når lyset skal igennem meget atmosfæren, så kommer der det, der hedder rødligt lys, fordi det blå lys spreder mere. Det er faktisk præcis den samme årsag til, at himlen den er blå. Og alle de ting, det gør, at heroppe, der foretrækker vi mere noget rødligt, varmt lys, som minder os om varme for en pejs eller for et ildsted, som gør, at vi har nogle helt andre ønsker til lys, end man har nede sydpå, hvor man elsker det blå lys, fordi det blå lys, det minder en om noget koldt, og der er for varmt dernede, så vil man hellere. Men alle de der sådan ting, og det er en tradition, der kører helt tilbage til PH, hvor at vi har haft en fantastisk nordisk tradition for at lave lamper og lave lys med god kvalitet, som er noget specielt for os. Og noget af det, som vi også lærer meget om herude, og godt vil lære noget om, det er, hvordan lyset påvirker menneskers sundhed og trivsel. Det er også et stort og vigtigt emne. Ja.
Jo, det er et godt spørgsmål. Blå diode blev opfundet i 1992 og publiceret i 1993, men faktisk 30 år før, så er der en amerikaner på General Electric, der hedder Nick Holyoak, som udvikler den røde diode. Den fik aldrig de samme anvendelser, men der kom rigtig mange små lommeregnere og sådan noget, begyndte at bruge rødt display. Men energieffektiviteten var lav, og man kunne ikke ligesom få fat i det store marked. Da de her sådan japanere begynder at opfinde noget, der kan give hvidt lys, så sker der det, at energieffektiviteten af de her systemer vokser eksponentielt. Helt fantastisk. Altså hver tredje år i mange år har vi oplevet, at energieffektiviteten er blevet fordoblet. Og det er fordi, firmaerne ser et kæmpe potentiale. Så hvis vi ikke havde fået den blå diode, så havde LED i dag bare været en lille indikatorlampe. Det var noget helt specielt med de her sådan japanere, fordi man havde brugt 30 år på at udvikle den. Alle havde givet op. Man kigger på forskellige materialer. Zinkselenid og siliciumkarbid og mange andre materialer troede man, at det skulle være. Men der var ingen, der tænkte på galliumnitrid. Og der var enorme store forskningsinstitutioner og interesser, der prøvede at udvikle det. Alle sammen, de fejlede. Men de her japanere, de kom igennem med stor, stor kompetence. Og det, som jeg håber på, at I har med hjem for jeres besøg her i dag, det er, når vi nu kigger på LED-pærer, så tænker man måske på Ostrom eller Philips, og at det er dem, der er udviklet. Jeg er faktisk nogle fysikere og ingeniører, som med stor kompetence og meget, meget stor usikkerhed for, at deres forskning ikke vil give noget, har videt deres liv til at udvikle det, og det er det, der giver os nogle muligheder i dag. Ja. Liquid Crystal Display, er det det? Jamen, altså, det er en flydende krystal, en LCD, og den sidder aller yderst på skærmen, og den kan så at sige tænde og slukke for det enkelte element, men den kan ikke selv lyse. Så bliver man nødt til, at vi kan se tingene i farver, så bliver man nødt til at have noget, der kan give en baggrundsbelysning, som lyser det hele op. Og derfor er det kombinationen, som er vigtig. Men det, som der er begyndt at ske, det er, at man begynder at lave OLED. Og OLED, det er organisk LED. Der kan man tænde og slukke for hvert enkelt element. Det giver nogle fantastiske billeder, og I har jo sikkert selv set, at der her i år er kommet OLED for LG, fladskærm. Meget, meget, meget smukke billeder. Kæmpe, fantastisk god kontrast og dynamik i det. Så det er måske vejen frem med OLED. Ja, men jeg vil godt så sige tak, for I hørte til foredraget, og give ordet videre til Dorte. Jeg hedder, kan I høre mig? Der er lyd i, ja. Jeg hedder Dorte Skovgaard, og jeg er projektleder på det, der hedder DTU Smart Avenue, som er den facilitet, som I skal arbejde med i dag. Jeg har lige først nogle praktiske informationer til jer, og det er, at vi har blandt andet her tre studerende, som er Nokvi og Jakob og Elisabeth, som vil køre jer igennem en rigtig spændende workshop. Jeg tror nok, den er spændende. I hvert fald så bliver I udsat for lidt af det, som de selv bliver udsat for i deres studie. Og de vil give en nærmere præsentation af sig selv, når vi kommer ned i de to Skylab. Så er det sådan, så lige om lidt, så sætter jeg en video på om DTU Smart Avenue, som jo er den her lange strækning, der går fra den ene ende af DTU til den anden ende, og hvor der er opsat de her 106 skadelamper, du sagde 98. Okay, er det ikke dig, der har sat dem op? Nå, okay. Okay.
Jamen, det er jo vores nye Outdoor Living Lab, hvor at både forskere og studerende ligesom kan teste forskellige teknologier inden for Smart City-området. Og det er også det, der skal være temaet for workshoppen i dag. Inden jeg sætter filmen på, så skal jeg lige sige, at når den er slut, så bedes I, så har I lige 2-3 minutter til at tisse af, hvis I skal gøre det. Og så vil nok vi og Jakob og Elisabeth stå hernede for enden, hernede ved glasdøren, og så vil de følge jer ned til de to Skylab. Det tager cirka et kvarter at komme og gå derned. Så får I lidt frisk luft og er klar til det her, den her workshop her. Og så skal jeg også sige, at der ligger nogle uddannelseskataloger herovre, som I også er meget velkomne til at tage inden I går. Og det sidste, jeg skal sige, det er, jeg har selv et teenage søn. I må gerne tage flasker med herover og smide jeres tallerkener i skraldespanden inden I går. Så vi lige sætter lige den her film på, og den her film, den handler om DTU Smart Avenue. Og der vil være glædeligt gensyn med Lars, blandt andet, og med Poul Michael, som sidder der, som medvirker i den her film her. Men vi ses lidt senere ned i DTU Skylab. Tak skal I have. De fleste forbinder Wi-Fi med trådløst internet og streaming af video og lyd. På DTU Space bruger vi vores viden om GPS og satellitbaseret navigation til at udvikle positioneringsteknologi baseret på blandt andet Wi-Fi. Wi-Fi-positionering giver nye muligheder for blandt andet indendørs navigation med den teknologi, som vi allerede har i vores smartphones og tablets. Det betyder, at vi alle sammen kan få glæde af indendørs navigation om ganske kort tid, uden at skulle investere i nye smartphones eller tablets. I disse år oplever vi et teknologiskifte inden for belysning. I Danmark skal vi skifte mere end 500.000 udendørs armaturer med gammel lysteknologi. Det er en fantastisk mulighed for at skabe innovation og for at danne nye danske virksomheder. På DTU Photonic arbejder vi med en ny LED-teknologi, der kan give energibesparelser på op til 70%, og som noget helt nyt kan sende information ud i lyset. På DTU har vi også et Green Lab for belysning, DOL, som hjælper danske virksomheder med at blive konkurrencedygtige inden for LED-teknologi og inden for Smart City-applikationer med LED-teknologi. Hvorfor lede efter en parkeringsplads, hvis du kan få vist de frie pladser? Hvorfor bruge ressourcer på at tømme en skraldespand, der ikke er fyldt? Hvordan kan vi vide mere om luftforurening i byerne? Hvis vi ved mere om, hvor og hvor meget det regner, kan vi så formindske skaderne ved skybrud? Du har muligheden. Hvordan vil du gøre byen smartere?
Det var den film, og vi ses nede i Skylab.